Og nu en samba. Eskil Ebbesen og Marianne Eihilt. Ja, men tiden er skruet tilbage. Det gode gamle tempers i dag. En ren tequila her. Yes. Har han slidt op af den uge her? Ja, det kan du tro, han har. Er der fuldstændig en krop umulig? Fuldstændig umulig, ja. Ja, jeg bliver ved, jeg kæmper. Er du tilbage i din gamle OL-form nu, eller hvad? Ah, ikke helt, men det nærmer sig. Du puster lidt, ikke? Jo, stadigvæk. Ah, det, husk at love, der er stadig menneske bagved. Britt Bendiksen. Jo, men jeg synes, det er fint. Altså, I udnytter Sofia Dils rytmen flot og... Ja, jeg synes, det er meget, meget fint. Det er et smukt par, og jeg personligt elsker, når store mænd danser. Og det er bare så flot. Jamen, det er så lækkert. Jens Werner. Jamen altså, nu...